Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af The Journeyman. Vi fortsætter dette eventyr i det valisiske. Vi har siden vandt 2-0 over Airbus UK, så har vi tabt to kampe til Aberystwyth. Connors Quay tabte vi 3-1. Så vandt vi vores pokalkamp mod Pontypridd 5-1, og 3-0 over Lugano, og 4-0 over Lido, og masser af forskellige målscorer. Alhaji Touré, han er en vigtig spiller for os, han spiller sindssygt godt. Han har scoret lige så mange mål nu, som han gjorde i sidste sæson, så han er inde i en god stime lige pt. Vi skal møde i dag Cardiff Metropolitan University, og vi skal faktisk møde to kampe, de ligger faktisk nummer 2. Det vil sige, når de to kampe her er overstået, så kan vi faktisk komme op på andenpladsen, hvis vi vinder begge kampe. TNS, The New Saints, de er ved at være langt væk fra os, desværre. Så dem når vi ikke lige forløbet, er jeg bange for. Men der er ikke noget, der er tabt endnu. Jeg tænker, jeg håber stadig på en top 3 placering. Det er det, jeg går efter. I hvert fald, så har vi to kampe mod Cardiff University, og så skal vi møde Bangor City. Og vi prøver lidt anderledes den her gang, og det er, at vi prøver at spille kampen en lille smule hurtigere, end vi plejer. Og så ser vi ikke kan nå nogle flere kampe i stedet for. Der har været lidt udtryk for, at det vil folk nok hellere gerne se, at det går lidt stærkere. Og så måske lidt flere kampe. Der er for nogen, der har skrevet til mig omkring det. Så det agter jeg at prøve, så vidt det er muligt i hvert fald. Lige hurtigt på transferfronten. Nu kommer der snart transfervindue. Vi har været ved at se, om vi kan få nogle nye. Den store spiller, vi får hentet ind, det er Emmanuel Agyemang fra Colwyn Bay. En klub, der ligger længere nede i rækkerne. Så har vi hentet ham med Jack Levelyn. En offensiv midtbandspiller. 19 år. Og så henter vi Alex Jones, som er en angriber. Det er mest på grund af et godt talent. Jeg tror ikke, han kommer til at starte ind eller noget, men ja, nu må vi se. Vi så skal sige farvel til Dylan Hughes, og så tror jeg også, der ryger nogle andre. Vi har ret bred trup, og vi har ikke så mange. Vi holder meget til den samme startopstilling, samme spillere, fordi de klarer det rigtig godt lige pt. Og der er ikke så mange skader heller, så jeg vil ikke lave for meget om i tiltagene. Derimod giver dem sådan noget kamptræning på U19-holdet i stedet for. Og jeg tror faktisk, de alle sammen kan spille. Så vi er klar til dagens kamp, som kommer til at gå lidt stærkere, end det plejer. Og vi tager også, at kun nøglehøjdepunkter, så vi ikke skal se de her langtrukne højdepunkter. For nu er jeg ikke så berørt omkring medietekning, det skal jeg have optimeret lidt, så nu begynder jeg at vælge at sige ja til de her interviews, så jeg kan begynde at få lidt mere medieerfaring. Det er der også nogle klubber, der gerne vil have nemlig. Så for ligesom også at optimere den del, jamen så prøver vi at se, om vi ikke kan arbejde lidt mere på det. Godt. Alice, lægger ned over. Tæt på. Jeg kan næsten ikke engang nå selv at følge med. Måske lige tage sådan en tand længere ned. Sådan der. Melvin. Evans. Skal den lægges ind over? Den kommer der. Jeg er lidt for tæt på. Jamen, starter godt nok. Frispark til Cardiff. Lægger den ind over. Det bliver sgu væk. Ja. Flange lidt mere. Jones med frispark. Tæt på. Jeg har stadig på tredjepladsen. Og om lidt efter Bangor City-kampen, så deles ligaen jo op. Så ja, det er godt. Og det betyder så, at vi kan skal møde top 6-holdene. I sådan en slutspil, har sagt noget.
Så det prøver vi at se, om vi ikke kan få lidt mere succes, noget succes med forhåbentlig. Men 1-0 indtil videre over Cardiff, det er rigtig godt. Skal vi fortsætte? Raffle? Lige nu. Sådan der, Jones. Richard Jones. 2-0. Det er meget godt. Og skade til Kai Price. Carl Hughes kom ind i stedet for. Skidt, at min højre bak blev skadet. Han har spillet rigtig godt den her sæson. Jones længere ned. Målspark. Ja, ja. 2-0 til halvleg. Kan vi da kun være tilfreds med. Fortsætter. Kom så. Vi får langt lidt mere. Raffle. Jeg var træt. Sætter vi John Webber ind. Og har fået lidt kamperfaring, eller kamptræning nede på U19-holdet. Lidt bedre form nu. Kom så. Ja, ja. Og skade til Jordan Evans. Nå. Det var ikke så godt. Så er Sean Jones op. Weber. Spiller med to angriber i stedet for her til sidst. To skadede spillere, det er ikke godt. Det er godt, at vi får nogle nye mænd ind her. Carl Hughes. Det kan det bliver ikke til noget. Kom så. Nå, den stoppede lige ved stregen. Ærgerligt. White og Solomon. Weber. Malvin. Ellis. Ligger den over. Blev ikke tørre. Fint nok. Det ser ud til en 2-0 sejr over Cardiff University. Det er jo meget godt. Ellis. Malvin. Weber. Ligger den over. Blev ikke tørre. Nu skal I passe på, drenge. Godt. Ellis. Hughes. Godt, nu må vi godt fløjte af. Bare fløjte af. Tak. 2-0. God sejr. Rigtig god sejr. Sådan der. Det er vigtigt. Nu ligger nummer 2. Altså, vi er langt. Jeg er 17 point op til TNS. Evans skadet i 6-8 uger. Kai Price. 6 uger til 2 måneder. Nå, så er det ude et godt stykke tid. Vi, ja, vi må se, hvordan det ender. Vi går klar til næste kamp, og så får vi nogle nye spillere ind. En 3 styks, og så er vi klar til ingen nu en kamp mod Cardiff University. Så er vi klar til næste kamp mod Cardiff University. Og vi har fået hentet vores nye spillere. Og den ene af dem starter ind, Aguillamayang. Skal vi ikke lige give ham et andet navn? Jeg synes, det er sådan en træls. Det er Aggie. Aggie, han starter ind på venstre kanten. Så vores nye mand er med fra start. Det bliver spændende at se, hvad han kan. Han får selvfølgelig nummer 7. Rigtig kendt spiller. Ny Beckham. Eller noget. Ah, lad os nu se, hvordan han starter. God stime. Tror på jer. Videnskabeligt. Jeg tror på dig. Sådan der. Binder du dine ambitioner? Ja, det gør jeg. Jeg vil se flydende angrebsfodbold.
Momentum vigtigt, sådan der. Godt. Nu er det bare vigtigt, at de ikke får overhældt os her i tabellen. Vi skal holde den her anden plads. Sindssygt vigtigt. Og sådan som vi spillede sidste gang, det sådan burde vi også spille nu. Nu er vi på hjemmebane. Der er lidt flere til. Der er lidt flere. Der skal være en bedre opbakning. Der. Jeg tror det var straffe. Det var der ikke. Kom så. Aki, vores nye mand, sender helt over modsat til Weber. Eller Weber. Kom igen der. Jones. Spiller frem. Hughes. Melvin. Jones. Ja, ja. Sullivan. Smid den væk. Pis. Øv. Overhalder det sig, at de gør det sgu. Men du er point før. Altså, minimum uafgjort i hvert fald. Det tænker jeg. Vi har endda også 2-0 på udebane. Åh, der er straf. Sådan der. Kom så. Press. Vigtigt, mand. Vigtigt. Evan Press. Kom så. Sullivan. Sullivan, lægger den over. Kom så, få den nu frem. Jensen. Jones. Alice. Aggie. Det er skidt. Det er godt. Få den så væk. Det var lige ved at gå galt, det der. Ja, ja. 1-0, eller 1-1. Altså, med kampen starter, så... Vi skal meget tilfredsstillende holdt op. White. Back to another. Jones. Kom så lige det sidste. Okay, anden halvleg, der skal vi... Altså, vi skal op og score. Vi skal vinde den her kamp. Jeg vil udbygge den her føring. På andenpladsen. Torre. Hold op. Den havde fuld og slet ikke styr på, den der. Jones med frispark, eller Jonsmark. Torre, han samler op. Blev ikke til mere. Okay, 1-1. Resultat skal nok komme. Bare blive ved. Blive ved, drenge. Bare blive ved. Jones. Weber. Nej, der var ikke frispark. Var der fordel måske? Sådan der. Alice. Spil. Jeg skulle spille den ind over. Torrey, han var med. Nå. Rifle kom ind i stedet for. Og så Weber. Kai Thomas. Steph Jones. Prøv nu lidt på midtbanen. Det er ikke så tit, vi skifter ud derinde. Ellis. Aggie. Han er så godt nok usikker derinde. Jeg tænker faktisk... Skyd første gang. Han er meget usikker, så jeg skal bare prøve at skyde på i stedet for. Bliv med at skyde. Jeg tror sagtens, det kan lade sig gøre at score. Så usikker som han har været, så... Kunne det godt være en mulighed i hvert fald. Aggie? Og så tror jeg faktisk lige at prøve at sætte ham ind, som
Omvendt kantspiller. For han trækker lidt ind i banen og kan skyde. Godt være, at vi skal prøve det. Og skifter også lidt i angrebet. Steve Wynn. Okay, 1-1. Ja. Fair nok. Tilfreds. Det er trods alt også med op i toppen, så det er ikke helt skidt at få 1-1. Selvom vi lige har vundet over dem. Så er det selvfølgelig træls, men godt, næste kamp, det bliver Bangor City på udebane. Der er vi ikke favoritter, men de ligger nummer 6, så det er også et hold, vi skal... Der skal vi gerne slå. Det ligger under os, så ingen tvivl om, at de skal have nogle tæv. Det tænker jeg i hvert fald. Godt. Vi vender tilbage efter lidt pauser, og så kommer vi tilbage til Bangor City-kampen, som forhåbentlig sender os lidt længere frem til billedet. Så er vi klar til sidste kamp inden i det her afsnit mod Bangor City på udebane. Og ja, de ligger nummer 6 i ligaen, tror jeg det var. Ja, nummer 6. Og efter den kamp, så blev ligaen inddelt. Og så ved jeg faktisk ikke, hvor mange kampe vi skal spille. Om vi skal spille 10 kampe eller 5 kampe. Det fremgår ikke lige af reglerne endnu. Men det kan vi jo se, når vi... Det kan vi se, når vi spiller den her kamp. Hver bemærke, det er lidt sjovt. TNS har vundet hver sæson siden 2011. Sådan cirka 10 år i træk næsten. Den her sæson den 10. gang, de kan vindes træk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja. Så, de er godt kørende. Det er et mesterhold, der vinder. Så sandsynligvis for, at der er et andet hold, der lige går ind og nubber en titel. Den er ikke særlig stor. Det er den ikke. Men jeg håber da, at Barry kan blive det første, der gør. På et tidspunkt. Vi skal have forbedret truppen en del, hvis vi skal derop. Men lad os nu se. Nå, de regnede ikke med at vinde der. Det synes de ikke, det var opløftende for at vide. Nå. Det er den kamp, vi skal vinde. Så kan ikke forstå, at de skal være skuffet over det. Selvfølgelig skal vi vinde den her kamp. Det er en vigtig kamp at vinde. Vi kan jo i princippet rykke helt ned på 5. pladsen. Airbus UK, de har 40, vi har 43. Så hvis alt går helt galt, så ryger vi sgu bare ned i tabellen. Og det gider vi dele med ikke. Vi skal blive på den top 3 placering. Nå, der sker ikke så meget. Kom så. Hughes. Kom nu og pres. Sådan er godt presset. Uha. Terry. Skal den skyde ordentligt, mand. Få et indkast. Ja. Der sker ikke meget. Hughes. Press. Jeg går frem til Terray. De er dem usikre, de her målmand. Nå. Det var første halvleg. Meget, meget målfattig. Skal vi lige op og vise, at vi kan noget? Nu er Connors Quay, de er kommet længere op. Overhældt Cardiff i tabellen. Hvis I Cardiff, de er faktisk ved at tabe nu. Så lad os nu lige få bygget videre. Kom der. Sådan der. Al-Haki Touré. Vigtigt. Jeg skal bare holde den. Jensen tager den. Godt, Jensen. Så er det bare frem med den. Kommer der. Og Sullivan. Spil videre, spil videre, spil videre. Melvin. Og Sullivan. Madeline igen. Okay. Stolpe.
see when that ago press white godt tacklet. Clark Jensen tager den. Ja. Det ser okay ud. Jones. Melvin. Jones igen. Spiller op mod Terray. Tæt på. Inden der bliver skudt hjørne. Steve Weber, eller John Weber kom ind. Malcolm Melvin kom ud. Jack Littleton. Nye spiller kom også ind. Simone Rea. Midterforsvar i stedet for Dean White. Offside. Kom så. Det ser godt ud. Det ser rigtig godt ud. Hvis jeg bare kan holde den. Godt Jensen. Så er det frem med den der. Kommer den der. Jones. Terray. Sådan der, mand. 2-0. Vigtig sejr. Vigtig sejr. Godt spillet, drenge. Jamen, han spiller så sindssygt godt. Det er helt vildt. Hvor mange har han scoret nu? 14 mål i 20 kampe. Det er godt. Så kigger vi her. Det er 10 kampe. Ser det ud til. Der er regler. Konferencemesterskab. Ja, 10 kampe mere. Altså det gør faktisk ikke den store forskel på nummer 2 eller 3 i forhold til europæisk. Men så er vi i forhold til vinderne af Wales Cup. Eller Wales Cup. Du. Og hvor langt er vi så der? Der er vi ikke med endnu. Der blev udtrykket her den 14. Det er så næste kamp, vi skal spille. Javel. Umiddelbart så vil jeg sige, at vi tager den her Wales Cup i næste afsnit sammen med Cardiff og Airbus UK, tænker jeg. Og så tror jeg, vi tager de tre sidste i næste gang igen. Så vi får lidt, får i hvert fald 6 kampe i mesterskabsslutspillet her. Og så håber jeg, at vi kan bevare vores anden plads. Giv os lidt penge. Vi har en sund økonomi. Stadig 200.000 plus. Det er rigtig godt. Godt, det var det for nu. I skal have tusind tak, fordi I så med. Det var en fornøjelse. Gør det godt. Hej hej.